Hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi spille The High Lower Game. Men vi ruller lige introen, så ja, hej hej. Og der var introen så, men vi prøver at play game. Det der går. Det lover. Det er så meget. Det der, det aner jeg ikke en dyt om. Jeg aner ikke en dyt om det. Hvad er det der? Ej. Man kan søge på ham der. Hej. Det jeg er virkelig god til det. Bruno Mars. Hvem filen er ham der? Hej. Okay. Hvad er det der? Det aner jo ikke hvad. Er der 3 millioner, der har søgt på det der Isaland-ding nu? Det. Den er lower. Den er lower. Ja. Yeah. Det er ikke. Det var bare gæt. Yes. Det aner ikke hvad. Lover. Imulio. Det er. Det er den nye Albert Dyrlund, han har lavet. What the man? Det lover. Det er lover. Og hvis vi taber den her der. Det ved jeg ikke, vel? Det er ikke, hvad? Oh my. Det er højere. Det er så. Jeg var 100 pæ på det der. I det der. Lover. Yes. Jeg aner ikke, hvad det er. Nej! Hvorfor? Ja, du kan bare stå klart der. Du kan nok. I gør det vel. 11. Jurassic World. Overwatch. Lower. Hvor mange har jeg lige søgt på Overwatch? Det skal jeg måske købe det. Hvad jeg køber. Bulldog. WWE. Det der, det legte vi i gang i min klasse. Det var bare sindssygt, at man viser flækket mig.
Oh my god. Kobe Bryant. Det her spil, det her slags spil, det har ja, 100 p højere. Der har jeg simpelthen været henne. Og når jeg skal til, Barcelona igen, så kan det være, at lave en blog. Men to sigt derude, guys. Så er jeg tilbage, og det her, det ved jeg ikke, hvad er. Så parfume. Det var det samme. What? Nej, hvad? Der er mange, der har søgt på det. Jeg prøver en gang mere, så siger jeg bare tak for det. Jeg tænkte bare, at det var den her video for i dag, folkens. Jeg håber, I gad os med, og så også husk at smide et like og subscribe. Så husk at smide et like og subscribe, og så ses bare i næste video.